Hun ser også sammen. Mit hår? Jeg ligner en fra 80'erne. Ja, ja. Fordi jeg er så poppet. Hvorfor er jeg så poppet? Fordi mit hår, det har sit eget lifestyle. Jeg får mig lige noget stærps nu. Ej, kan jeg tage det lørd mig? Fucking hånd i hovedet. Altså, hvad er det her? Jeg synes, det er sådan. Godmorgen, venner, og velkommen til endnu en vlog. I dag er det lørdag. Det er lørdag den 16. november, og klokken er lige nu lidt over 11. Jeg er faktisk på vej i bad, jeg har lidt travlt. Og det er fordi, at Jackie Kling, jeg ved ikke, måske kender hende, måske kender hende ikke, hun er også YouTuber. Hun kommer her om 3 kvarters tid. Vi skal filme noget mega spændende til hendes kanal, som kommer ud om noget tid. Og lige nu er Sofie her. Hun har også totalt tømmer, men... Jeg har aldrig haft det roligere. Og det eneste, jeg hørte, det var, at du kom hjem klokken 3, og så hørte jeg dig hygge dig. Mm, det bedste. Jeg ved ikke, hvad mit hår har gang i dag. Det holder lidt en party. Det er bare. Bare han har købt mad til at have liggende her. Udover det meget, Jackie skal lave til hendes kanal, så ved jeg, jo, så skal vi også filme noget til min kanal, regner jeg med. I dag har vejret aldrig været mørkere, og det mener jeg. Det er som om, at klokken... Jeg slukker lige lyset. Klokken den er 11, og det er det, vi har arbejdet med. Godt, vi har ringlight, vi låner. Nu går jeg i bad. Hyg med det. Og så kan Sofie lige styre vloggen herfra. Hej. Jeg var til indflytterfest i går hjemme med Katrine Dong. Dong. God bad. Jeg tager lige med over sofaen. Kan man egentlig fatte, at man er så pisseklam og grim, som man er lige nu, men alligevel så vælger man at filme sig selv og lægge det op på YouTube. Men så må I have det fedt med vores grimme fjæse. Klokken er opdaget. Klokken er 11:51. Jeg er på vej ud af døren. Jeg skal mødes med Jackie over på tanken. Så skal vi hente Barra, hun er i bilen nemlig. Og så skal vi købe ind til og sådan noget, fordi det skal vi bruge til det, hun skal filme. Ej, mit hår ser langt ud. Det ser langt ud. Ej, det er forvirrende at kunne høre sig selv i baggrunden. Hallo. Jeg er vild med hytten, efter vi har fået lyskæde op. Jeg synes, det er dybt i hørt. Nu smutter jeg, og så ses vi bare med Jackie. Kæft, et lorte vejr i dag. Nu skal jeg over til Jackie Jackson. Hej. Hej, Keks. Hej. Ej, hyg dig. Hej. Når jeg så bakker lige om lidt, så er jeg lidt bange for, at den bare siger... Så må den jo sidde sådan her. Hvor skal vi hen? Til Brabrand hedder det. Det er første gang, jeg nogensinde har kørt til Aarhus. Ej, det er løgn. Det er rigtigt. Jeg fatter faktisk aldrig sådan folk, der kommer fra, specielt fra København, og de aldrig har prøvet at være i Aarhus. Ej, det giver det ikke nogen mening. Det er der så er mange, der ikke har. Og jeg fatter det ikke, for jeg er sådan, det er den anden største by. Altså, kom ind i kampen. Nej. Derud. Ui. Ui. Ryk. Ryk. Så venstre. Det er sgu da venstre. Nej, det er højre. Ej, højre. Det går der en cyklist, der kan gå forbi mig. Det tror jeg ikke, det gør. Ja, undskyld. Ej, hold da kæft. Slap dig af. Nogle mennesker ikke. De er sure end de pisse. Er. Ja. Sure røvhold. Nu har vi jo påvirket vejret. Ja, det gjorde hun godt nok. Sure fis. Nu skal vi hen og hente Barra, fordi han skal hjælpe os med at filme. Jeg var lidt i tvivl om, jeg måtte sige, hvad det var. Han skal hjælpe os med at filme noget julefjeft til Jackies kanal. Så det bliver bedst. Bor han sådan herude i kanten af gaden? Okay. Ja. Ej, mit hår er blevet langt, Jackie Jack. Ja, hold da op. Ja, kan du se det? Ja, det er flot. Hello, hey, red yo. Face. Hvad er det lige? Ej, jeg har fucking det. Okay, mig og Jackie, vi holder ved Barras house nu, og vi har fundet på en fucking sjov prank-agtig. Og det er, at I ved nok godt, Barra har været med i X-Factor, det var han i 2015. Barra og Jackie har aldrig mødt hinanden før, men nu skal vi lade som om, at Jackie i virkeligheden er altså virkelig stor fan. Altså sådan, hun synes, det er for vildt at møde ham, og hun ved alt muligt om ham. Så jeg sidder med en note her, så hun lige kan sådan kigge med øjnene. Better than yourself. Og husk, at han græd der. På grund af, at han var op mod sin bedste veninde. Ja, eller? Og Blackman nægtede at smide ham ud, og hele hans klasse var med, og de løb ind til sidst. Til audition. Ja. Hvad der fuck er der mere? Ej, det er svært. Kan du ikke sige, at du engang har fået taget et billede med ham på strået eller sådan noget? Ja. Så siger et eller med, at han gik sammen med Tannas, men du var egentlig ligeglad med hende. Du synes bare, at hende var livet. Ja. Ej, for helvede, mand. Ej, du får lyset så dårligt her. Er det det? Ja, i forhold til dernede. Okay. Kan du rykke stolen lidt frem? Stolen? Bare rette, fordi der er simpelthen lige noget, jeg skal sige til dig. Ej, jeg har lidt akavet over det, men også lidt... Du ved, det var fordi, jeg fulgte virkelig meget med i den sæson, du var... Jeg græder. Hvorfor er det ikke smagt altid efter mig? Nå, det var i 2015 og sådan noget, ja. Og du var virkelig bare cute. Hvor var du sød. Især da du græd der det, med siger. Better Than Yourself til... Ja, til hende, din veninde. Jeg er faktisk ligeglad med hende, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Og så en gang, kan du huske, da vi tog et billede sammen? På strået, hvor det var, hun også var med, men jeg var sådan... Ja, hun er, ja, men jeg vil bare kun have billedet med dig. Kan du huske det? Hvornår var det? Det billede, jeg har vist dig det. Joke, Elina. Nej, jeg mener faktisk. Jeg tænker, kan vi ikke lige tage et nyt billede? Altså, jeg skal græde lige nu. Jeg ved godt, det lyder virkelig creepy. Okay, må jeg gerne sige noget? Det er sushi.
Og det er fordi, jeg fulgte med på din YouTube-kanal, fordi da du røg ud der, hvor det var et Blackman, han er gad at smide dig ud. Hallo, jeg skal vide nu, jeg er dybt sådan helt, jeg er i transe af, hvad jeg ikke fatter noget som helst lige nu. Okay, der er virkelig meget duk, altså det er sådan, hold, skal vi åbne døren lidt? Skal vi tage billedet imens? Ja. Vi gør det lige her. Ja, ja, lige der. Jeg var mega fan, bare kom, altså. Det er altså rigtigt, Det er en joke. Prank! Nej, er det rigtigt? Du ser det mest creepy af det hele. Kigget på den jeg der. Jeg har lavet den her. Nå, nu skal vi hjem, og så skal jeg gøre mig klar. Ja, ja. Og vi har kameramanden med barane. Er vi klar? Ja, vi er så klar. Hej, Mina. Hvor er du henne? Det er helt fedt. Det er der, hvor vi har det fra. Vandtid. Vand nu. Så flækker vi. Flæk. Hvad gør du med glasset? Det bliver bare sådan drækflækker. Se ned i den her. Så brænder vi. Mood. Ja, okay. Tre typer. Rødkål, vand, nudler. Vidste I godt, at Jackies ægte navn, det er Jackie Klinkenberg? Ja. Nej, det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Det er sådan, det er fra min mors side af, faktisk. Nå, nu skal vi tage... Skal vi... Klokken er vende. Ui. 1:30. Det skal vi jo, kan man sige. Ja. Jeg skal lige fortælle jer tidsplanen til mig her. Nu er det hemmeligt herfra. Så kom vi ud i regnen. Vi har lige været i Netto, fordi vi skulle handle nogle ting, som Jackie skal bruge til hendes meget spændende video. Så nu går jeg her under min prikkede paraply og hygger mig rigtig meget i regnvejr. Den er ret cute, den her paraply. Jackie Klinkenberg. Troede man, at den kunne stå her? I sidder nede i min store tog lige nu. Det her lys, det er over her. Ja, det er så godt. Ej, det er så godt. Ej, det er så godt. Jackie, det er bedst. Jeg vil gerne have den her med hjem. Jeg vil også. Men Barra, han er kameramand, og han har hjulpet ret meget med alt muligt, ja, som vi altså, ikke kunne finde ud af. Det er virkelig godt, at vi har haft dig i dag, faktisk. Må jeg godt sige, hvornår det kommer ud? Ja. Det, vi skal filme, det kommer altså ud på Jackies kanal den 1. december. Har du klokkeslæt? Er det en søndag? Jeg siger klokken 10. Klokken 10. Nu skal vi til at lave en prank caller butikker igen. Jeg tror ikke, den er ude, når den her er ude, men den kommer i hvert fald ud i morgen, eller i overmorgen, eller en af de næste par dage. Og det er også tre, der alle tre er med. Det er så grænseoverskridende altid, men det er så sjovt. Klokkeupdate, klokken er 16. Vi er lige blevet færdige med at filme videoen til min kanal. Du larmer bare. Nu skal vi til at køre bare hjem, mig og Jackie, og så skal vi ned til åen. Muligvis med Sudi og Sille, eller en af dem, eller dem begge, jeg ved det ikke. Så skal vi ned og drikke en kaffe, fordi vi har jo været i gang nærmest hele dagen. Selvom vi har ikke filmet hele dagen, men sådan, man har jo forberedt sig. Yeah. We all in this together. Så er det ud af døren, ikke venner? Nu har vi sat bare af, for jeg har ikke fået en kaffe i dag, og det er helt forkert. Det fungerer slet ikke. Det gør det ikke. Nu er mig og Jackie kommet ind til åen. Yes, hygge med det. Og der er, så prøv lige se her. Kig på Magga. Og tyd over det. Kig. Og træ. Og se dog. Ej, jeg er så fan. Så er det lige varme. Ej, hvor er det julehyg. Hyg. Ja, den er så god, den der chai. Den er så... Ja. Hold op. Og vi vil rigtig gerne sidde her hver dag resten af vores liv. Ja, true. Du skal gå i seng. Vi har fået en ekstra gæst nu. Hej. Hej, Mina. Du sidder med læbestift på. Tak. Ja, og hat. Ja. En ny ting. Er der bare det, der er på min hat? Er det vand? Jeg håber, I holder for mikrofonen lige nu. Men klokken, den er kvart over fem. Så er vi på vej hjem. Lige nu går vi i magasin, og vi skal til at hen efter Jackies car. Er du med? Ja, vi er. Ej, det regner, mor. Du er nu på niveau 0. Tak. Nå, det kan vi ikke. Hvorfor er jeg sløret af det? Tag kortet, står der bare. Jamen, så må den jo bare fucket op før. Den skubber mig, det ikke bruger en kode. Så er vi i bilen igen. Ej, så slukke lyset. Ej. Vidste I godt, jeg kan noget med mine magiske hænder. Jeg kan knipse mig til lys. 3, 2, 1. Even though I'm not that strong. Hello, red light. Tak for turen, Jackie. Det var så lidt, mus. Og tak for dag. Tak selv. God det tur hjem til Kolde. Ja, tak. Kolde. Vil du gemme den? Kolde. Så hyggeligt. Jeg er simpelthen kommet hjem igen nu. Som I så, var det sidste klip i bilen med Jackie, så gik mit kamera tør for strøm. Så
Det har lige været lidt i opladen, og nu er klokken blevet 8:30. Og jeg har lige været tisse i bukserne, derfor jeg sidder herude. Lige nu der er jeg sådan her, og jeg har bare lyst til at ligge i min seng. Hvor mit hår er krøllet lige nu. Det er virkelig ikke noget, jeg har gjort særlig meget det her, men jeg tænker at lave en lille bitte Q&A i den her blog. Jeg har bedt jer om at stille spørgsmål på Instagram, og jeg tænker, at I bare vil svare sådan rimelig hurtigt og kort på dem. Så vi starter bare. Første spørgsmål er yndlingsserie. En serie, jeg virkelig har været bit af, det har været Dicte. Udover det elsker jeg også noget som Shit Happens og Clown og sådan nogle lidt mere sjove. Glæder dig til jul? Det kan du tro. Ja. Der er en, der spørger, hvem min yndlings-youtuber er, og jeg har ikke rigtig nogen yndlings-youtuber. Jeg synes, der er en masse youtuber, der kan noget forskelligt. Hvis jeg skal vælge én youtuber, der er min yndlings, så er det Emilie Britting. Jeg tror, jeg kan lide Emilie, fordi hun er lidt ligesom mig. Sådan, hun laver mange vlogs, og hun er bare fuldstændig, som hun er i virkeligheden. Nu kender jeg hende også, så hun er meget, som hun viser. Anders Theodor, ham synes jeg også er rigtig god. Han laver også gode vlogs. Jeg synes virkelig, han fortjener så mange flere subscribers. Så jeg vil lige linke hans kanal ned i min beskrivelsesboks, så kan I gå ind og tjekke ham ud. Så er der selvfølgelig sådan en som Matti, han er jo bare, han er jo mig bare i drengeudgave, så derfor kan jeg også rigtig godt lide hans videoer. Ej, jeg snakker lidt for meget, føler jeg. Din ultimative bedste ven og veninde. Det er svært. Min bedste veninde, det kan jeg virkelig ikke, det kan jeg virkelig, virkelig ikke sige, fordi jeg har så mange gode veninder, som alle sammen har nogle helt sådan fantastiske egenskaber hver. Men jeg synes, det er de bedste veninder for mig. Jeg elsker dem. Så højt. Bedste ven, der har jeg jo Matti og Barra. Det er jo mine to allerbedste drengevenner. Jeg kan ikke vælge mellem de to heller. Så har jeg også Martin, han er også en rigtig god ven. Ham ser jeg dog ikke lige så meget, som jeg ser de andre to, men han er også en god ven. Han har spurgt, om jeg kunne finde på at melde mig til X-Factor. Ikke som det ser ud lige nu. Jeg tror ikke, jeg vil melde mig, fordi der er ikke noget specielt inden for sang, jeg kan. Jeg tror ikke rigtigt, jeg vil have nogen chance i det. Skulle jeg være med i X-Factor fra nu af, så vil jeg være i voksenkategorien. Hvem gider at være i voksenkategorien? Okay, jeg får virkelig, virkelig, virkelig mange spørgsmål omkring mig og Astrid. Og det kan jeg godt forstå, fordi vi har selvfølgelig inddraget jer rigtig meget i vores venskab. Mig og Astrid, vi er bare ikke så tætte mere, som vi har været. Altså, der er ikke noget mellem os. Vi er ikke uvenner. Vi kan godt snakke sammen. Men nej, vi er ikke lige så tætte mere, som vi ikke engang har været. Og det er der nogle forskellige grunde til, og det er ikke nogle grunde, som jeg synes, andre de behøver at vide. Længere er den ikke. Synes I, det er fedt eller nederen at få Q&A'sen ind i en blog? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Så skriv lige det ned under og hyg. Lige nu er jeg ved at lave en kop te. Det er jo nogle gange, så har man bare lyst til te. Kender I det? Og jeg vil lige sige til alle jer, der spørger, så begynder jeg altså fra nu af at linke min Spotify-playliste hernede. Jeg har aldrig fået så mange spørgsmål om musik før, som jeg har nu. Altså, jeg har altid selv synes, at min musiksmag har været god, men lort for andre, fordi jeg er altid blevet disset med den, fordi jeg godt kan lide MGP og sådan noget. Ellers så nyder jeg min lørdag her. Jeg er alene hjemme, og jeg er i mit eget selskab, og det går sgu egentlig meget godt. Så til jer, der også spørger om det, jeg kan sagtens være alene. Nogle gange nyder jeg også en lille stund alene, og det er for eksempel sådan en dag som i dag. Selvom halvdelen af mig gerne vil ses med nogen. Men jeg tror, det er bedst at lade være. Så nu vil jeg drikke min te. Farvel stedet lige her. Klokken er lige nu 23, og jeg skal til at i seng, fordi at jeg er trættere end træt. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I har set med endnu en gang. Husk at smide et like på videoen, hvis I kunne lide den, og husk at skrive en sød kommentar. Det bliver jeg sgu endnu mere glad for. Jeg svarer alle kommentarer, der kommer til den her video. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej! Hvad er det her? Hej.